Og det er Mjøl Kystfiskeri. Og det er fredag formiddag. Og det er powerbait på flod. Det tog 5 minutter. Så var den der. Det var Sunshine Yellow powerbait med garlic, altså med hvidløg. Og prøv lige at se her, så en fantastisk sø vi har i dag. Det er Mjøl Kystfiskeri. Og det er sø 1. Og vi skal lige have fisken lidt tættere på, så vi lige kan se den. Prøv at se, en flot regnbue. Perfekt. Perfekt til rygeovnen. Perfekt til en lækker lørdagsfrokost, eller hvad det nu skal være. Og den er taget med flod. Og hvad er dybden? Den er vel cirka 1,5 meter. Og det var som sagt Sunshine Yellow med garlic. Og vi har også fiskeri sø 1. Erik Ekvar Petersen. Og kan jeg fange dem, så kan du også fange dem. Knæk og bræk til alle.